Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. Hej alle, velkommen til denne her video. I dag der tænker jeg, at vi skal lave en lille skønhedskonspand. Og jeg tænker, at vi bare hopper ind i den, tænker jeg egentlig. Der er lige sådan en lille tre kvarters tid, til der sker noget med dronningen. Ja. Både festfredag og den her er filmet den dag, dronningen ligesom sådan abdicerer. Så jeg har lige prøvet at finde tid til at filme det sådan ind imellem, mens der har været noget sjovt. Så jeg ved godt, at den her video kommer fast om 14 dage. Men jeg vil lige filme det nu, når jeg havde makeup og sådan noget på. Så ja, jeg starter med den første ting her. Jeg tager lige de tre, de fire ting, der ikke kunne være i kassen. Det er Gillettes Venus Comfort Glide Breeze. Der er fire skraber i her. Det er en træbladet, og den har sådan noget silikoneagtigt her, som gør, at når du gør den våd, så behøver du ikke at bruge barberskum. Og det synes jeg er meget rart, specielt hvis det lige skal gå stærkt om morgenen, hvis man ikke lige fik barberet benene dagen før, bare lige har et behov eller et eller andet, eller om aftenen, når man går i bad. Og du behøver ikke bruge barberskum, det synes jeg bare er vildt fedt, også i badet og sådan noget, at man skal stå fedt med det. Så det er dem her, jeg altid køber. Jeg har prøvet at købe dem med strawberry, men hver gang jeg har taget en, I ved, når man går ned normalt og køber dem, så tager man jo sådan en plads eller papting, og så går du op til kassen, og så udleverer de dem til dig. Men hver gang jeg har gjort det, har jeg kunne tage masser af pap, af de der papkartonting, men der har ligesom ikke været nogen. De har dem ikke. Så det er pisseirriterende. Og det har været i alle normale. Så har jeg prøvet den i Glostrup. Samme skete der. Så har jeg prøvet den i Rødovre Center. Samme der. Så har jeg prøvet i Hvidovre Center. Samme der. Så. Eller i en normal. Inde på Vesterbro. Eller et eller andet. Inde på Strøget. Det er det samme. Så det virker lidt til, at de ikke har dem. Eller også, altså jeg synes bare det er mærkeligt, at jeg kan gå ned og tage en pap ting, så synes jeg, at man skulle fjerne dem fuldstændig fra butikken, fordi det er sådan over længere tid, jeg har prøvet. Så det er bare dem her, jeg ender med at gå med, for dem har de altid. Så har vi en Batiste Dry Shampoo. Den her, det er Batistes Dry Shampoo, og den her hedder Blunt and Blunt Luxe. Den har været sat ned på 50%. Jeg købte på et tidspunkt sådan to her, fordi at jeg så, der var 50% på. De købte i Matas, og de koster jo 39 kroner fra start af. Så kan I godt regne ud, at det kommer jo ned på sådan 15 kroner eller sådan noget for en dry shampoo. Og jeg tror, det var fordi, at de sådan ikke kunne sælge dem mere, men man kan jo godt bruge dem. Altså, jeg tror det. Det er helt tilbage i den gamle lejlighed, og jeg har først taget den i brug her. Sidste år er det så sådan slutningen af sidste år, så og den fungerede fint nok. Jeg kunne ikke mærke på den, den var for gammel, eller den lugtede dårligt, eller sådan noget, så derfor har jeg brugt den. Så den har også en virkelig flot grøn farve her. Skal der mere power på det der lys? Jeg synes egentlig, det fungerer fint nok. Jeg prøver lige at lege med nogle indstillinger her, fordi jeg synes, det så meget sådan grynet ud. Jeg ved også godt, at jeg har nemlig panserglas hen over kamera, så det kan også godt give den der mærkelige ting, og hvis det så fittede og sådan noget, men nu har jeg lige prøvet at lege lidt med lyset. Jeg synes det fungerer lidt bedre, men jeg er overhovedet ikke sikker. Det er også bare en skønhedsskraldspand, kan man sige, så det er ikke fordi at farverne er sådan virkelig nødvendige. Det sidste produkt er der kommet lagkage på. Jeg var lige blevet færdig med at bruge den, da jeg havde fødselsdag. Det her, det er Rituals of Sakura, og det er antibakteriel and foam mousse. Det er sådan en sæbe plus antibakteriel i 2 i 1. Jeg kører Sakura ud i køkkenet. Der har jeg både denne her, jeg har opvaskesæben. Jeg har håndspritten, jeg har roomsprayen, og jeg har en stor håndcreme derude. Så jeg elsker den her. Den fungerer så godt. Når man pumper den ud, så kommer den ligesom ud som sådan en mus.
foam-agtig. Det hedder jo også Xiaolong Foam. Og den er virkelig, virkelig blød, og jeg synes, mine hænder bliver rigtig lækre. De dufter, når jeg har brugt den her. Så der er ikke så meget at sige om den, fordi det er en håndsæbe, så ja. Nummer 4 ting vil jeg ikke gå for meget ind i dybden med, fordi den har jeg lavet en hel testtid på. Det er Mikuros 7 Days Ampulse Face Treatment. Og det er Detox Antispray Moisturizing Radiant Foaming Anti-Wrinkle and Radiance. Det er sådan 4 ampuller her, man åbner, og så bruger du en ampul om dagen i 7 dage. Jeg brugte den ugen op til juleaften. Der er også sådan en med, man sådan ligesom kan knække dem med og nogle forskellige ting. Tag dem ud. Jeg knækkede den altså bare i hånden. Jeg endte sidste dag, juleaften, med at skære mig, fordi den var hårdere at knække end de andre åbenbart. Men jeg knækkede den bare i hånden og proppede det ud. Der var nok en nemmere måde, hvis jeg nu havde. Men jeg kunne ikke lige forstå den der vejledning med, at så skulle man putte noget ned og knække den, og så skulle man tage det af og putte noget andet på, og jeg synes ikke, det fungerede. Men jeg synes, det var et godt produkt, og jeg kunne godt finde på at bruge det igen. Men hvis I vil høre mere detaljeret om det, så kan jeg lige linke testtiden heroppe. Så har vi et par negle her. Dem havde jeg på en enkelt dag, at det her det holder ikke for mig. Jeg er for vant til gelé-negle, hvor jeg kan være lidt hårdere mod mine negle. De her, de er fra Technique False Nails. Det er Almond, og de havde ligesom sådan en træ. Jeg vil nemlig lige pakke den op, så jeg lige kunne se. Det var ligesom sådan en træ farver. Der var en hov, der bare var sådan cremefarvet. Så var der en, jeg håber det her det fungerer, en der var sådan guldglimmer, og så var der en, der sådan var ombre-agtig. Yes. Ja, som sagt, så synes jeg altså ikke, de her de fungerer. Jeg bruger også en lim fra Nailsters, som normalt godt kan holde, men jeg tror bare igen, ja, jeg er mere vant til gelé-negle, det er det, jeg prøver at sige, hvor at man kan være en lille smule igen hårdere ved dem, og så synes jeg, at de er meget glatte, dem her. Lige præcis det her mærke fra Teknik. Jeg synes, de er meget glatte i det, så de har svært ved sådan at hænge fast på mine. Lige meget om jeg prepper dem og primer dem, ligesom når jeg vil lave gelé-negle og putte tipper på. Men de falder bare af. Det er jo ikke, det er jo bare noget, man sætter på. Så de har et andet mærke, de har de købt i normal til 35 kroner eller sådan noget. Og de har også et andet mærke nede i normal, som jeg bedre kan lide, hvis jeg skal bruge det her. Men nu laver jeg også gelé-negle, siger jeg, og sidder uden negle. Ja, det var også bare fordi, jeg sådan hurtigt skulle have lavet negle den dag, fordi min ene gelé-negle faldt af, så tænker jeg, at jeg vil hellere pille dem af, og så putte sådan et par, fordi jeg kunne ikke nå at lave gelé-negle, og det kommer jeg nok til at lave her en af dagene igen. Så lad os tage 3, 4, 5 ting, der nogenlunde er det samme. Jeg tager det lige ud her. Den første ting, kan jeg tage, det er den, der kun er en af. Det er The Body Shop, nogle forskellige The Body Shop produkter. Der er noget vanilla i nogle, i 4 ting, og så er der noget kokos i 2 ting. Så jeg tænker bare, at jeg lige sådan tager dem sammen, fordi jeg har det samme at sige om dem. Jeg elsker The Body Shops shower gels, og jeg elsker The Body Shops cremer og body scrubs. Denne her brugte jeg, startede med at bruge den sådan november. Jeg ved i hvert fald, at jeg brugte den i december, men jeg kan ikke huske, om jeg lige startede med. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Det er rigtigt. Der brugte jeg lige kokos. Jeg tror jeg tog den her i brug i november. Det er også lige meget. Slutningen af november, starten af december, startede jeg med at bruge den. Og jeg bruger body scrub, eller nej, kæft mig, body creams hver dag, fordi min hud er så tør. Så det første, jeg gør, det er, at jeg renser min hud. Når jeg så kommer til det step, der hedder
treatment, jeg bruger efter toner, så vil jeg gerne have, at den trænger ind. Og man kan sådan se, at den begynder at virke på rødmen og sådan noget. Og det tager lige sådan et minut, to minutters tid, så der kan jeg passe det mig ind i body lotion, fordi når jeg så vil tage mit nattøj på igen, så er den ikke fedtet. Det er derfor, jeg rigtig godt kan lide de her body yoghurts, fordi de trænger rigtig hurtigt ind. Og når jeg har været bad, bruger jeg også selvfølgelig body lotion, fordi jeg har så tør hud. Det her, det er warm vanilla body yoghurt. Sådan en stor en her. Og jeg bruger det ikke om morgenen. Det kan jeg ikke. Jeg kan simpelthen ikke, at skulle have tøj på bagefter. Nå, men jeg elsker dem her. Jeg elsker den her duft. Den er meget julet. Så havde vi to body scrubs. Og det var egentlig, fordi jeg havde en kokonød shower cream og to body scrubs. Jeg tror, jeg har den anden i brug ude i badet nu. Men jeg er ikke helt sikker. Nej, jeg har Happy Buddha derude nu. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad jeg har, hvad jeg ikke har. Men to body scrubs. Den ene er warm vanilla igen, og den anden er kokonød. Og det er bare sådan nogle... den ene hedder eksfolierende sukker body scrub. Det er denne her. Og denne her hedder eksfolierende cream body scrub. Og den var lidt tykkere i det, fordi der var noget cream-agtigt i, eller noget creme-agtigt i. Men jeg bruger jo altid, jeg tager jo altid op til, hvis jeg skal smøre armen ind, eller benet ind, eller kroppen ind, og så putter jeg 2-3 pump bodyolie i. Jeg bruger kun 2 pump, hvis det er på armene, nogle gange 3 pump på benene, og kroppen bruger jeg også sådan, der tror jeg faktisk, jeg bruger 3-4 stykker, men det er fordi, jeg godt kan lide, at det sådan... Jeg bruger bodyolie, fordi at det er nemmere at smøre det ud, og det var faktisk et trick, jeg fik af en, der arbejdede rituals. Så det har jeg bare gjort lige siden. Så yes, de her to body scrubs, elsker dem. Jeg kunne godt finde på at købe nogle igen, eller bruge dem, når man får dem med i julekalenderen for eksempel. Og en lille anden ting, jeg vil lige linke min festfredag heroppe, som jeg har lavet det her look på. Det glemte jeg lige at sige i starten. Ja, der er en festfredag på. Jeg har testet nogle produkter fra julekalender 2023. og det har jeg. Det er den første video af 2. Der kommer 2 videoer af den. Fedt. Nå, yes, videre. 3 ting her. 2 små, 1 stor. Den store er Warm Vanilla Shower Gel fra The Body Shop. Den anden er Warm Vanilla Shower Gel. Den første, de lavede. Det her, det var nummer 2, de lavede. Nogle gange laver de den samme, men så putter de bare i, som I kan se her, forskellige labels på, sådan, så det ikke er den samme igen fra det andet år, for eksempel. Og så var der The Body Shop Coconut Shower Cream. Undskyld, jeg faldt lige ud. Og jeg vil lige sige en ting her. Nu skal jeg lige se her. Det her er faktisk en rigtig dårlig en, fordi den er også lidt cream i det. Selvom der står gel. Men forskellen ligesom på cream og gel, det er, at gelen er tyndere, og creamen er tykker, og jeg vil faktisk sige, at denne her, den er sådan, altså jeg kan næsten ikke få det sidste ud. Jeg kunne ikke få resten af det her ud, så det er næsten en halv shower gel. Så den her har været meget tyk, men jeg tror også, det er det der vanilje, måske der lidt gør det. Men jeg elsker i hvert fald deres shower gels, deres shower creams, deres, shower gels og shower creams fra The Body Shop. Dem ved jeg også, de har været med så mange gange, hvis I har set min skønhedsskraldespand førhen. Nå, skal vi fortsætte lidt i The Body Shop, der er 3 ting tilbage. Jeg tror faktisk godt, jeg kan komme igennem alle dem her, alle produkterne måske, hvis jeg laver den her. Det må vi se. Nå, The Body Shop Rice Jing and Rice Clayfying Polish Mask og deres... The Body Shop Himalaya Charcoal Purifying Glow Mask. Jeg elsker, som I ved, jeg har sagt mange gange før, jeg elsker den her. Den er god.
Jeg kan godt lide den her størrelse, fordi nogle gange, når jeg bruger store størrelser af ansigtsmasker, så bliver jeg sådan en lille smule træt i længden af at bruge dem, hvis man kan se det sådan. Denne her bruger jeg så lidt mere af, fordi at jeg gerne vil have, at jeg får en fuld effekt. Det er en lermaske. Nu viser jeg det lige igen. En lermaske, som du putter på. Jeg putter den på med en pensel, og så tørrer den ind. Du kan ligesom se, når den er klar til at blive taget af. Du kan også lade den sidde længere tid, men jeg kan godt lide at lade den sidde sådan et stykke tid, måske en sådan kvarters tid eller sådan noget, og så suger den, stripper den virkelig for fugt. Det lyder lidt sjovt, men når jeg kommer dertil, skal jeg nok fortælle hvorfor. For fugt, for skidt, for snavs, for hudrum, for bumser, for alt det ulækre, vi gerne vil have suget ud. Fugten er måske ikke så sjov, men jeg gør så det. De har en maske, der hedder Rose Mask. Den har jeg så ikke lige med her. Jeg tror måske, jeg har haft den med i en af mine andre videoer. Jeg kan godt lide at vise dem sammen, fordi jeg ligesom sådan snakker om dem. Men de har en, der hedder Rose Mask, som jeg bruger bagefter, som så er med til at give mig det fugt, som den her maske ligesom har strippet den fra. Og det fik jeg faktisk også en anbefaling af en, der arbejder i The Body Shop. Jeg har også hørt rigtig mange YouTubere, der snakker om, at de bruger denne her først, og så den der Rose Mask bagefter. Det kan være, hvis jeg lige husker det, jeg kan sætte et billede ind af den der Rose Mask, så jeg, der ikke har set min video og ligesom kan følge med. Men det, eller også, hvis jeg ikke har den der Rose Mask, så kan jeg godt finde på at tage en sheet mask måske og putte på, sådan så jeg får fugten tilbage, fordi jeg har rigtig tør hud, så når den stripper for fugt, så er det måske ikke så godt, men jeg gendanner balancen, hvis man kan sige det sådan, med en fugtmaske bagefter. Så det er ikke sådan en, du skal bruge, hvis du har travlt og skal have makeup på bagefter. Det er sådan en, du skal bruge til din spa-dag, hvor du kan ligge og meditere eller et eller andet om søndagen. Denne her, det er sådan lidt en, altså jeg bruger den lidt som sådan en, hvad kan man sige, sådan en scrubmaske, men ikke sådan scrub-agtig. Den eksfolierer en lille smule. Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det, fordi det er ikke sådan scrub-agtig, men alligevel bruger jeg den sådan. Den her bruger jeg bare for sig selv. Super. Så har vi en The Body Shop Sugar Lip Scrub Kindness and Pear. Det her, det er den, der også hedder Juicy Pear. Det var min yndlingsduft, juleduft fra The Body Shop. Faktisk min yndlingsduft af all time. De måtte godt lave den permanent, men det har været en juleaudition, og det her, det har så bare været en sukker lip scrub, som jeg har brugt som jeg har brugt på mine spa-dage, så har jeg taget og lige eksfolieret der, når jeg alligevel har brugt, fordi mange gange, når jeg bruger andre ansigtsmasker end lige den der Himalaya Charco, så bruger jeg, ansigtsscrub. Så skrubber jeg huden i ansigtsscrub, og så lægger jeg en anden maske bagefter. Det fungerer rigtig godt for mig, men som sagt, med den her, der behøver jeg det ikke, fordi den tager alt andet. Nå, hvad skal vi tage de her sheetmasker, så vi ikke ligger og kører rundt her? Der er nogle forskellige. Vi har den her Garnier Skin Active Hyaluronic Acid Ampoule Sheet Mask. Det er denne her. Den er virkelig, virkelig god. Den kan fås i normal, har jeg set, til ingen penge. 30 kroner eller sådan noget. Jeg kan ikke helt huske det. I må ikke hænge mig op på prisen. Den er ikke særlig dyr. De har nogle forskellige. Jeg fik den faktisk første år, vi boede i denne her lejlighed. Det er lidt sjovt, jeg kan huske det. Men det var lidt, det var fordi, at de havde sådan en julekalender, hvor man ligesom kunne spille. Nej, det var en pakkeleg. De havde en pakkeleg, og hvis man fik en 6'er, så vandt man en gave. Men så kunne folk også, hvis de slog en 6'er, tage gaven fra en. Det var sådan lidt, det er også lige meget. Men jeg vandt den her. Jeg gik ned i normal og fik en gratis en. De har nemlig sådan nogle ting i julen. Jeg ved ikke, om de også har det på andre tidspunkter af året, hvor de laver sådan nogle lege eller et eller andet ind i deres app, og så kan man få nogle produkter. Faktisk. Det er derfor, jeg ved det, fordi at det lige præcis var det år. Men den var rigtig god. Jeg brugte den her forleden dag. Jeg tror, var det
i julen, jeg brugte den. Jeg kan ikke huske det, men det er ikke så lang tid, siden jeg brugte den. Virkelig god, gør det en shit, man skal gøre. Kunne godt, det kunne godt være sådan en, jeg brugte måske efter den der Himalaya Charcoal maske, hvis jeg ikke har den der roast mask. Det samme har jeg egentlig at sige om denne her, men det er Sephora's grapefruit face mask, selvfølgelig ikke fruit mask. Jeg skal lige se, hvad klokken er. Jo, der er en halv time til. Super. Ja, jeg har det samme at sige om den. Fin sheet mask. Det er jo lidt ikke så godt for miljøet, det her, fordi man bare bruger det her sheetmask og smider det ud. Der er det bedre at bruge sådan en, der er flere gange, men jeg kan altså godt lide at bruge dem. Også juleaften, for eksempel nytårsaften, brugte jeg dem. Og så kan jeg godt finde på at bruge sådan en øjenmaske her, som er pomegranate eye mask, også fra Sephora. Den er fin nok. Jeg kommer til at bruge mange af dem, fordi man får dem nogle gange i julekalendere eller efter julekalendere, men jeg kan bedre lide... nu kan jeg ikke huske, hvad mærket er. Nå, det må jeg få med i en anden gang, men jeg har dem ligesom liggende inde i skuffen, sådan så at dem, jeg har fået... For eksempel havde jeg fået i den 12. december, lad os sige det. Så vil jeg putte dem nederst, fordi så får jeg brugt dem, jeg har fået først. Fordi det er ikke hver dag, jeg bruger sheetmasker. Det er ikke hele tiden, jeg bruger sheetmasker. Det er mest, hvis jeg skal noget. Så kan jeg godt lide at lægge sneen. Læg dig 10 minutter, så er din hud rigtig flot, så når du skal have makeup på, for eksempel. Jeg det er det samme med den her Cherry Lip Mask. Fint nok. Jeg har nogle andre, jeg bedre kan lide. Jeg kan ikke rigtig se forskel, når jeg bruger lip mask, men jeg bruger også lipgummi. Sådan meget, og jeg bruger også, hvad hedder det nu, sådan en lip, Trumborg har sådan en lip cure, som jeg bruger om morgenen lige i øjeblikket, og så bruger jeg, hvad hedder den, lavender, jeg kan ikke huske det, sleeping mask, men jeg bruger meget federe læbeprodukter, det kan også være en lip balm i Cookings, multibalm på læberne om aftenen, når jeg laver min aftenrutine. Så jeg kan ikke rigtig se forskel, men jeg ved ikke, om det er, fordi jeg holder dem fugtet i løbet af tiden, hvis man kan sige det sådan, eller om jeg bare ikke kan se det, fordi jeg synes ikke rigtig, det giver mig noget. Men jeg synes, de er meget sjovt at bruge op, og jeg har en masse, jeg skal bruge op igen, så det er meget hyggeligt. Nå, lad os tage noget. Der var en... Warm Vanilla mere, og I kan godt se, det er sådan lidt spild af den her Warm Vanilla, det er også den gamle indpakning, jeg har meget bedre lige den nye indpakning, men jeg kan simpelthen ikke få det ud, og jeg har prøvet både at skrue her og alle vejene, så yes. Så har vi en masse rituals. Vi har rituals, The Rituals of Mer Sparkling Hair and Body Mist. Jeg bruger ikke dem her til hair eller body. Der er også noget i, jeg ikke rigtig kan få. Jeg skal lige putte i hår, måske. Denne her, det er Rituals of Mer. Jeg bruger dem ud på badeværelset, til hvis man har skulle lave stort. Så jeg har også sådan en, I ved, der sidder i toilettet, som kan tage det ned i toilettet, og som også dufter, men de dufter ikke så kraftigt. I ved, de der, hvad det er, sådan nogle sten, man kan lægge, eller sådan en plastikdims med noget, eller noget, rense noget indeni. Så når du skyller ud, så skyller det ligesom det der ned. Det synes jeg ikke rigtig dufter så meget, så jeg kan godt lide at have sådan nogle room sprays derude til lige at tut, så der ikke lugter af lort. Skal vi fortsætte med rituals, så har jeg to duftløs. Det ved jo, dem har jeg haft fire af med førhen. Den ene er Wild Fig, og den anden er Smoothing Violet. Den her synes jeg er fin nok, men jeg kan bedre lide den her Wild Fig. Det er også den, jeg mener også, er det ikke den, der er? Nej, det er det ikke. Nej, never mind. ja, never mind. Hvad hedder den nu? De er fine. Jeg kan godt lide den her størrelse. Jeg plejer jo, som jeg også har sagt førhen, at få migræne af duftlys, men det gør jeg ikke af dem her, og det har jeg heller ikke gjort af det, der det er fra Sephora. Nu har jeg så også prøvet at rykke dem lidt længere væk fra mig. Jeg kan stadig se dem og holde øje med dem, men jeg har prøvet at rykke dem lidt længere væk, så de ikke står på
sofabordet, men på spisebordet, det kan jeg også gøre noget. De andre fra, jeg købte på et tidspunkt for Lidl, dem kan jeg slet ikke, dem har jeg også prøvet at stille derovre. Men, ja, anyways. De sidste to, som har været med, det er jo advent i Rituals julekalender. Det var den her, jeg sagde, nevermind, det er smooth violet, der er i lige deromme. Det er sådan en base her på, jeg ved ikke, hvor mange milliliter der er i sådan en her. Står der nogen steder? 100 milliliter er der, og det synes jeg faktisk er en okay størrelse. I forhold til, at jeg tror, jeg fik den, var det ikke den 23. december? Jo, 23. december fik vi den her. Der har jeg så bare hældt den over i den, jeg har her. Vi kører blandet herinde, og altså, selvfølgelig blander vi dem ikke, men det kan være Sakura, det kan være Wild Fig, det kan være Smooth Violet. De der to, så det fik jeg ikke sagt, Wild Fig og Smooth Violet er sådan lidt mere neutral i duftene, end de andre er, men det var den her, vi kom fra. Vi kan også have mere, vi kan have Karma, vi kan have alt herinde. Inde i soveværelset kører vi Jinx, fordi det er calming og relaxing og alle de der ting, der er noget lavendel i. Og ude i køkkenet, for at der ikke stinker af mad og alt muligt, fordi vi har ikke nogen hjemhætte eller udsugning, så det er kun vinduet, vi bruger. Kører vi Sakura. Så ja, jeg overvejede, at man skulle have en ude på badeværelset, men jeg leger lige med nogle tanker om noget indretning derude, nemlig, så jeg skal lige se, om det kan lade sig gøre. Men anyways, videre i teksten. Denne her Sweet Jasmine er også lidt neutral i duften. Den er også vildt lækker. Den kunne jeg godt finde på også at have som room duft i den der. Men det er en lille håndvask. Og der var også en handbog med. Jeg fik det med i julekalenderen. Jeg synes, det har været rigtig lækkert, at Rituals julekalenderen har været så alsidigt, kan man sige det. Men... altså, at der har været så meget, der har været bundet til skincare, der har været shower gels, der har været håndcreme, der har været til dem her, der har været lys, der har været denne her, denne her har også været med. Ja, der er meget. Der er ligesom også 24 lover, kan man sige, ikke? Men jeg synes, det har været lækkert, og vi har håndcreme ude på badeværelset, og vi har også haft den her, men den var jo så lille. Ej, 110 ml, det var også en fin nok størrelse, det er ikke. Det er ikke det, men den var så lille, så den var hurtigt brugt op, fordi vi ligesom er to mennesker, der vasker hænder derude, ikke? Så jeg synes, den har været rigtig god, og hvis jeg skulle vælge en julekalender, hvis der var nogen, der sagde til mig, at du kun vælge en julekalender i år, så havde jeg gået med Rituals, den store. Yes. Nå, det næste har jeg faktisk fået af min lille mutti. Det er Rituals, Of Karma, hold nu kæft. Jeg kan ikke lige nu. Refill Hand Wash, Lotus Flower and White Tea. Det er Karma. Der er til to gange her. Og det passer med det, vi har ude på badeværelset. Der kan være en af de normale i. Igen, hvis jeg husker det, kan jeg lige prøve at sætte et billede af den normale størrelse, så I kan se den. Er den på størrelse med den her? Det ved jeg faktisk ikke. Måske. Muslinen på størrelse med den? Nej, er der ikke lidt mere af? Er der ikke 300 ml? Det er altså lige meget. Anyhow, der kan være to gange her i, og jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har kunne få det sidste ud. Det kan være, det er den, vi har ude på badeværelset nu. Det kan godt være, at jeg lige går ud og vender den på hovedet og lader den stå. Men de er rigtig gode at købe, og jeg elsker Rituals, at de har så meget refill. Så når du har, så du behøver ikke at købe plastik med pumpe. Du kan købe denne her, og så har du ligesom to. Og jeg kan godt lide at have det her. Det kan godt være, det er sådan lidt luksus og lidt dyrere, men jeg kan godt lide, at det dufter, og at det er lidt lækkert, og det må man altså også godt gøre. Og det er jo heldigvis mig selv, der bestemmer, hvad jeg bruger mine penge på. Men denne her har vi lige i øjeblikket. Jeg tror også, nej, vi skal... Nej, jeg har jo lige været ude at købe en. Ja, det er rigtigt, jeg har jo lige været ude at købe en. Jeg var ude at købe en til badeværelse, nej, til køkkenet, og der fik jeg en gratis med, som vi har faktisk, men jeg skal stadig nok også snart stoppe op, så man ikke står lige pludselig og tænker, åh, jeg gider sæbe. Nå,
Anyways, der er 4 produkter tilbage, så dem hopper vi altså lige hurtigt igennem, tænker jeg. Der er ikke nogen grund til at gemme 4. Det her, det er en Drop It Happy Easter Hand Sanitizer. Fint nok. Det er sådan en, der er købt til 10 kroner i normal. Jeg ved ikke engang, hvad jeg har ude i tasken lige i øjeblikket, men i hvert fald ikke den her. Den er fin nok. Det er bare en antibakteriel. Der er ikke så meget at sige. Antonio AXU. Her. Musk. Super Glow Clear Glaze Treatment for All Hair Types. Shine. Ambiencing Oil and High Gloss Minerals. Jeg har faktisk en ekstra. Det er en, jeg har fået med i Goodie Box, tror jeg. Glossy Box. Look Fantastic Box. Jeg har fået 2 med i 2 forskellige bokse. Eller var det ikke Goodie Box 2 gange? Det ved jeg ikke. Det er også lige meget. Den er virkelig, virkelig god. Det er en rigtig, rigtig god herremask. Jeg gør altid det. Jeg vasker mit hår med... Med detoxing shampoo. Jeg har faktisk en hårplejerutine. Skal vi ikke bare sige, at jeg linker den heroppe. Jeg bruger den her, lader den sidde i, mens jeg ordner min krop og barberer ben og armhuler og intimområdet, men det gør jeg ikke, for der bliver vokset. Jeg barberer ligesom det, der skal barberes, og så body scrub bagefter. Jeg ved ikke, om man skal gøre det før, men jeg gør det altid bagefter. Jeg synes, det er federe bagefter, fordi så får jeg skrubbet alle hårene af og kommer ind og alt muligt. Og shower gel skyller det af, og så skyller jeg den her ud bagefter. Men virkelig, virkelig god. Blødgjorde mit hår. Det havde en virkelig, virkelig god shine og en virkelig god volumenagtig. Det var ikke så tørt og fladt. Nu er det så også tavligt, fordi det er vask hår dag i dag. Men ja. Virkelig god hår. Maske. Så brugte jeg, Mario Badusk, tror jeg det udtales, with white hazel and rose water toner. Den er fin nok. Den er ikke noget sådan ekstravagant eller sådan god. Jeg kan faktisk bedre lide hvad er det den hedder? Jeg kan bedre lide The Body Shop's vitamin E, hvis man skal op og købe noget luksus vitamin E toner. Dem har jeg faktisk 2 af ude eller inde i skuffen. Det er ikke noget, jeg selv ville købe, men jeg tror, jeg fik den med i en julekalender. Ikke 2022, tror jeg, eller sådan noget i den stil. Eller også så har jeg fået den med i en boks, det ved jeg ikke. Jeg har ikke selv købt den, for det var ikke noget, jeg selv ville købe. Det sidste produkt er Schwarzkopf Gliss Daily Oil Exir, og så skal vi da også videre her i teksten. Argan Oil plus Vitamin E. Den har taget sindssygt lang tid at bruge op. Den er fin nok. Er du på budget og ikke har så meget andet, altså ikke, og ikke er der, du vil spendere dine penge, så vil jeg bare sige, at den er fin nok, men det er nok ikke sådan en, jeg selv vil gå ned og række ud og sige, det skal være den her frem for alt muligt andet, jeg har prøvet. Lige i øjeblikket har jeg prøvet, at jeg er i gang med at prøve Moroccan Oil. Det synes jeg er meget lækkert. Der kunne jeg godt finde på at købe en stor størrelse, men igen, jeg når aldrig selv at gå ud og købe sådan noget her. De har også en fra, jeg tror også det er Schwarzkopf, som hedder, eller er det Vella, der hedder SP eller andet. Igen, hvis jeg husker det, kan jeg lige sætte et billede her. Den synes jeg er bedre end denne her. Så. Men den gjorde bare det, den skulle, men det var ikke noget sådan ekstraordinært. Men jeg håber, at I har kunne lide at se med, og at I har taget noget at drikke, og en lille snack måske, mens jeg har siddet her og fyldt jeres ører med en masse opbrugte produkter, så kom vi også igennem den. Men jeg håber, at I har kunne lide den her video. Hvis I kunne, så vil jeg gerne huske at give en like og abonnere og kommentere. Hvis I kunne tænke jer at følge med i livet bag kameraet, så er mine sociale medier, som altid har skrevet ned i beskrivelsesboksen. Ellers må I have det rigtig dejligt, til vi ses igen i en af mine andre videoer her på kanalen.